Halløj alle sammen, og velkommen til den her video. Nu skal vi lige se, hvad vi gør. Hvorfor det er købt den? Vi gør lige sådan her. Og hvor skal jeg så gå op nu? Okay, her er I. Her bor jeg. Og jeg ved godt, hvor jeg bor. Jeg bor her. Og jeg synes, det er meget smukt hus. Og jeg går lige... Jeg har kigget... Nej, det er faktisk her, hvor jeg bor. Jeg har kigget mange steder, om jeg kunne finde nogle kister. Men det er kun et sted, jeg kunne finde det. Jeg prøver lige at kigge her. Det her, det er det tommeste hus. Hvorfor ligger ham her? Jeg ved ikke, Mor, der er nogen herinde igen. Og nu skal jeg sove. Ej, helt ærligt, så bliver jeg zombie. Nu går jeg ud og... Prøv at se her. Nu går jeg ind, og så sniger jeg mig på den her mand. Nu gør jeg lige sådan her. Nej, hvorfor gjorde jeg lige det? Og nu farvel.